Mit navn er Claus Nyborg. Jeg er næstformand i bestyrelsen og konstitueret administrerende direktør for Norden, indtil vi har fundet en permanent afløser for Carsten Mortensen, der fratrådte sin stilling i juni. Norden fortsatte da ufortrødent og afsluttede i andet kvartal, hvor markedet var mere udfordrende end forudset ved årets begyndelse. I stedet for en gradvis bedring har vi desværre set en forværring, og Norden kom ud af andet kvartal med et resultat for afskrivning med videre, det vi kalder EBITDA, på minus $7 millioner. Dermed ender første halvår med et nettoresultat på minus $68 millioner. Det er selvfølgelig ikke tilfredsstillende, uanset at vores tørlastafdeling faktisk har leveret et resultat i andet kvartal, der trods forværring af markederne er bedre end i første kvartal. For selvom vi har en fleksibel forretningsmodel, hvor vi relativt hurtigt kan tilpasse aktiviteten og størrelsen af tørlastflåden, har det ikke været nok til at dæmme op for de meget dårlige markedsforhold, vi oplever for tiden. Vi forventer dog stadig, at tørlastretningen stiger mod slutningen af året. I tank er efterspørgslen fornuftig, men tilgang af skibe for råoliemarkedet har øget tonnageudbuddet væsentligt, og blandt andet dette har medført skuffende rater. Så både tørlast og tankmarkedet var under pres i kvartal, og det får desværre også indflydelse på vores forventninger til årets resultat. Jeg overlader nu ordet til Martin Badsted, koncerndirektør, der blandt andet er chef for Investor Relations. Han vil fortælle mere om kvartalet, der gik, og hvad det betyder for vores forventninger fremadrettet. Nordens største forretningsområde, tørlast, blev ramt af en række faktorer i løbet af andet kvartal. Finansiel uro i Argentina lagde en dæmper på korneksporten ud af Sydamerika. Varmt og vådt vejr mindskede behovet for kul i henholdsvis Europa og Kina. Og det indonesiske eksportforbud har fjernet store mængder af uforarbejdet nikkel og bauxit fra markedet. Det er en giftig cocktail, ikke mindst for Panamax-skibene, som typisk transporterer kul og korn. Norden er blandt verdens største operatører inden for denne skibstype, og derfor rammes vi hårdt, når Panamax-markedet bløder. Heller ikke inden for Supramax og Handysize har der været meget positivt at skrive hjem om i andet kvartal, og tørlastafdelingen kom på den baggrund ud af kvartalet med et EBITDA på minus $6 millioner. Det er ikke godt, men det er dog bedre, end det lyder. For TC-indtjeningen i tørlast lå trods alt 57% over de lave spotrater for Baltic Exchange, og 1% over de gennemsnitlige etårige TC-rater, selvom disse indeholder forventninger om forbedrede markeder fremadrettet. Den nordamerikanske høst tegner til at blive god, og der er stadig en mængde korn, der mangler at blive eksporteret ud af Argentina. Markedet med jernmalm, der transporteres på de store Cape- og Post-Panamax-skibe, ser også fornuftigt ud, men de nuværende lave rater har trukket forward-raterne for resten af året ned. Derfor har vi udnyttet vores fleksible forretningsmodel og har reduceret tørlastflåden med 15% siden udgangen af første kvartal. Hvis markederne vender, som vi forventer, de vil gøre, kan vi igen øge aktiviteten. Men her og nu tilpasser vi os forholdene og ser tiden an. Afdækningen for resten af året i tørlast ligger på 65% med størst eksponering i sidste kvartal. Hvis vi ser på vores andet store forretningsområde, tank, ser efterspørgslen sådan set fornuftig ud. Eksporten ud af den meksikanske golf er fortsat meget stærk. Problemet er antallet af skibe. Herunder, at flere skibsejere har valgt at rense råolieskibe, så de kan sejle med raffineret olie i stedet for. Det har øget tonnagen inden for produkttank betragteligt, og det går ud over raterne. Men der er stadig små blip i markedet, hvor raterne hurtigt stiger til eksempelvis $25.000 om dagen, som vi så det ud af den meksikanske golf i slutningen af juni. Dem skal vi så have nogle flere af, så de ikke er undtagelserne i et ellers trist marked. Samtidig er der forventning om, at et bedre råoliemarked kan få nogle af de rensede skibe til at vende tilbage til dette område. EBITDA i tank for andet kvartal endte på $1 million, og tanks afdækning for resten af året er på 24%. De udfordrende markeder har også vist sig i skibsværdierne. Efter pæne stigninger faldt de med 4% i løbet af andet kvartal, men værdien af Nordens skibe er stadig $94 millioner over de regnskabsmæssige værdier. Med likvider og værdipapirer for $323 millioner, uudnyttede kreditfaciliteter på $220 millioner og 30 skibe på vandet, som er ubelånte, står Norden fortsat i en stærk finansiel situation. Det giver muligheder i en tid, hvor markedet er hårdt presset. Men vores stærke finanser kan desværre ikke ændre på det faktum, at 2014 ikke er begyndt som forventet. De kraftigt faldende rater i andet kvartal og de deraf følgende lavere forwardrater for resten af året gør det nødvendigt for os at justere forventningerne til hele året. Det er ikke længere sandsynligt, at vi kommer ud med et positivt driftsresultat. Vi sænker derfor forventningerne til et EBITDA på koncernniveau på mellem minus $60 millioner og 0.
Det var ikke, hvad vi havde stillet i udsigt ved årets begyndelse, og få havde forudset, at markederne ville gå fra slemt til værre. Men det er, hvad 2014 har budt på indtil nu. Norden fokuserer derfor på den daglige drift og ser frem til den længe ventede bedring af markederne. Tak fordi I lyttede med.